er en sjov størrelse bil, jeg sidder i lige nu her. Det er en bil, der er opstået af et samarbejde mellem Subaru og Toyota. Lidt utraditionelt, men det hænger måske en lille smule sammen med, at Toyota ejer lidt af Subaru. Og de to mærker har jo egentlig også lidt til fælles, fordi de er begge to kendt for at lave nogle biler, der er driftsikre. Men de er også kendt for at lave nogle biler, der måske ikke er sådan vildt ophidsende designmæssigt. Og men jeg vil sige, at Subaru måske har lagt sig lidt mere i selen her de seneste år. Vi sidder i en Subaru, der har efternavnet BRZ. Et lidt specielt navn. Og selvom den har en søsterbil fuldstændig magen til, rent teknisk, men ændrer lidt på designet, så sidder vi altså i originalen her, fordi det er Subarus boxermotor, og det er Subarus undervogn. Til forskel fra de fleste andre Subaru'er, så er det her ikke med firehjulstræk. Tværtimod er det med baghjulstræk, og med de undervogne, vi ved, at Subaru kan lave i deres verdensberømte rallybiler, så er jeg altså meget spændt på det her. Hvad er så mere rigtigt end at tage på Ring Djursland, som er en meget kuperet bane? Her skal vi ikke se, om den kan køres lidt sjovt her rundt. Det kan den. Fin balance. Var lige førstehåndsindtrykket. Det er en fast undervogn. Her på bane føles den bestemt ikke for fast. Det føles indtil videre lige til bas. Fantastisk. Og så skal så også siges, at når vi nu kører så frisk, som vi gør her, og vi får bagenden nu, som vi gør, så er det simpelthen, fordi vi har slået al elektronikken fra. Og har man en lille smule køreegenskaber, så kan man altså komme til at køre rigtig bredt og sjovt. Vi har en bil her, der i køreklare stand vejer 1300 kilo. Så 200 heste til 1300 kilo, det er nok til at være sjovt. Og det er det, opskriften skal være. Det behøver ikke at være en forfærdelig masse hestekræfter. Det skal bare være en god undervogn og tilpas lav vægt. Jamen, det er sjovt, det her. Hold. Hvad nu? Jeg skal ud og have min jakke af, eller et eller andet. Ja, også når man kommer uden for racerbanen, så nyder man virkelig motoren. Med hensyn til effekten på de 200 hestekræfter, så har vi jo en liter effekt på 100 heste, og det er ren sugemotor. Og den har en dejlig, dejlig jævn måde at levere kraften på. Gearskiftet er dejligt præcist, og man får virkelig en fornemmelse af, at det er et gedigent gearskifte. Jeg kan så godt mistænke nogle tidligere journalister, der har været ude i den og har været ret hård ved den, fordi mellem første og anden gear, der kan man godt mærke, at der er lige en lille smule slask af en eller anden art der, men ellers resten af vejen, der sidder tingene bare ligesom det skal. Og så har vi den her boxermotor, som ligger så dejligt lavt, så man har en bil, der adlyder det mindste vink, det mindste lille vrik med styretøjet, og så har man en reaktion. Og den styrer knivskarpt ind i svingene. Det er simpelthen en fornøjelse, ikke kun på bane, men så absolut også på landevej. Og både jeg og min co-tester Niels, hvor begge to erkender, at vi nogle gange har taget nogle omveje og kommet lidt senere hjem, end vi havde regnet med. Og det siger jo alt om den her bil. Bevares, den er ikke så støjsvag som mange andre biler, når der virkelig bliver gået til vaflerne, så kommer der en pragtfuld lyd fra den her boxermotor. Og undervognen på visse belægninger tæller den med, og vinden kan også godt sige en lille smule med, når man kører rigtig stærkt på autobahnen. Den kan køre 226 km i timen, helt præcis lover Subaru. Og 0-100 klares på 7,5 sekunder. Lige i øje til prisen, og så ser bilen jo hammer godt ud. Og man skal ikke være generet, når man kører rundt i den, fordi der bliver altså kigget og snakket alle steder, hvor man kommer. Vi har ikke været inde og tanke en eneste gang endnu, uden at være blevet stoppet og spurgt til. Og selvfølgelig er folk også lidt nysgerrige, fordi er det her en Subaru? Ja, det er en Subaru.
Og er der så ikke nogen negative sider? Jo, udsynet skråt bagud, som i mange andre biler. Det er ikke specielt godt, og det er måske da specielt dårligt her. Undervognen er fast, men køber man den her type bil, så ved man det. Så er der radioen her med navigation og det hele, som er ekstraudstyr, der er sat i fra Pioneer. Og den er vi mildest talt ikke særlig godt tilfreds med. Den er ikke intuitiv, og man skal ikke komme til at røre bare den mindste smule forkert et eller andet sted, for så slukker radioen eller kører over på AM eller et eller andet tredje. Der er jeg overbevist om, at selv Subarus originale er et bedre valg. Og så lover Subaru, at den går omkring 13 km på literen i gennemsnit. Og der må vi så erkende og undskylde med bøjet hoved, at det har vi simpelthen ikke haft ryggrad nok til at teste. Der er gået alt muligt andet i det, men jeg kan sige, at den kan i hvert fald let gå over 10 km på literen. Men om den kan nå op på de 13, det ved jeg ikke. Og så må man altså lade Subaru-folkene, de har altså humor. For heromme bag førersæden, der har de noget, de kalder for et bagsæde. Altså når jeg sidder her bag rattet med mine 175 cm, så er der 5 cm benplads om bagved. Og når så lange Niels på 192 cm, han sidder bag rattet her, så er der overhovedet ikke plads. Men bagsædet, ryglænen kan smides ned, og så er der altså plads til lidt ekstra bagage. Fordi bagagerummet, det er ikke specielt stort, det er kun på godt 250 liter. Det er jo den slags ting, man ved, når man køber sådan en type bil her. Men så kan man jo bare give den lidt gas, og så får man det, det drejer sig om. Man får den her pragtfulde lyd, og man mærker den her pragtfulde undervogn og styretøj og det hele. Og ved at købe den her bil til 500.000, så får man køreegenskaber og fartressourcer og design og køreglæde. Hver eneste gang, jeg kommer ud til den her bil her, og det siger alt, så har jeg et øre-til-øre-smil på. Og det er det, man skal have, når man skal have sådan en bil her.